Ja, kampen i dag, hvordan synes du det gikk? Jo, vi er fornøyd med kampen. Vi spiller borte og forsøger at gøre os klar til, at vi skal spille om point nu. Nu var det sidste kampen i opkøring, og det var... Jeg mærker på gutter nu, at nu er de lege af at ikke spille om point. Og det, men likevel så synes jeg, vi leverer en vældig god kamp i dag, og gutter viser fantastiske lagmoral, og vi får en sejr, og det betyder mye. Var det nogle specielle svar, du fik i dagens kamp? Nej, men det er jo bare, det er altid godt at blive bekræftet på det, som den følelse vi har, det er, at vi har et godt lag med en god lagmoral og spillere, som virkelig ønsker at gøre nu, og det ser vi igen i dag. Lene Olsen kom ind og scorede 2 mål. Hvor fornøyd er du med hans præstation? Ja, det giver sig selv. Han kommer ind og scorer 2 mål, og det er stærkt af ham. Han har fået vældig få chancer for at spille. Han har haft 3 store navne foran sig i køen på spidspladsen, og det er ikke enkelt at være ung spids i den hardcourten der, men han har kæmpet hele vinteren nu, og nu viser han til slut, ret før seriestart, at han er der, hvor han skal være. Så det er vældig godt for os og ham, når han får vist det.